Nu jeg optager bare nu. Yeah. Go, Chris. Charlie, it's not my birthday. Go, Charlie. It's my birthday. You're the black and your birthday. Nu er der også en bug, hvor det kunne, hvad det hedder? Jeg kunne bruge den på en bil til at lave backflips og sådan noget shit. Det ser sygt ud. Ja. Fuck yeah. Ja. Bil. Men hvis det lægger så meget, kan I ikke vælge en ny tog? Jamen det lægger ikke for ham, så jeg tror lidt det bliver falsk. Ja, det lægger ikke for mig. Ja. Er det? Ja. Jeg vil lige prøve at se om det lægger. Oh. YOLO mofoko. Der er en der. Hey, der er ikke der. You say YOLO, people. Han døde, Ramon. Oh fuck! Holy shit! Nu får den mange freestyler. Ja, jeg er freaking freestyler. Optog du det? Ja, jeg optog det. What? Du laver galopsen af mig. Se, det er en rigtig grøn planet, det her. Det er YOLO. Det er YOLO, ja. YOLO. Se, det her, det er livet, det er hver drengs drøm. Det er virkelig. Nå, jeg kan ikke komme ind i server. Der er for mange. Der er for mange i server. Lille pis. Lille pis. Så skriver vi dernede. En af jer fucker serveren. Okay. Nej, jeg ved det bare lige. Lad dem. Kom ind der. Fuck, vi vildt så fast. Åh, men helvede. Du behøver sikkert helvede. Hvad laver han? Så fast. Nej, Kom, der vi må ringe, kom igen. er sådan en bil foran mig, der prøver at hjælpe mig. Vi ringer med lidt. Der er lige der sådan en fyr, der prøver at hjælpe mig. Hold. Awesome. I kan ikke komme ind. Ej, du er med. Det kommer sgu lige med i filmen. Wow. Og bags. Jeg kan ikke komme ind. Men jeg kan skrive til dig, Christian. Har du skrevet til mig? Hvordan kan du skrive til mig? Kan du se på skiden? Lol, hej, din lover. Hvordan kan du skrive til mig, når du ikke er inde i banen? Gør den så. Ja, sammen. Hvad går hen? Men jeg nåede det ikke. Kommer ind der. No! Lad os knippe ham. Er du der? Ja. Nå, det er du. Hej, din lort. Hej, din lort. Jeg ved ikke, hvad der skal. Hold vores lag. Ja, endnu kan join. Crazy driver!
Oh shit! Ja. Det var et drøvl. Det er noget røv. Der kommer en bagved os, Ja, det kan godt se. Han tager min der, gør han ikke jo. Han er bag dig nu. Ja. Læk mig! Jeg ruder boy. Jeg ruder fra bra. Hold, så du. Kommer du? Jeg er lige bagved dig. Jeg er lige et sted, jeg er bagved. Kom ind der, Christian. I can't heal! Han blev bare røvknippet om derovre. Ja. Han blev så gulag. Kan I hjemme der? Ham må vi døde. Ham må vælge, de lader det sjovt. Ham må hjælpe mig. Jeg tog sgu Ham må hjælpe mig. Det er ikke nu. Hvor er du henne? Det er ham med at kejle herovre. Det er også det galt. Is that a crap puke? Men jeg skal se, hvis du finder en... Nej, bagved dig. Der er to bagved ham. Det så mig. Jeg skal lige ind til tankstation. Der var der en. Jeg slog ind i hjælp, mand. Jeg slog med spil ind i ham, mand. Ja, mand. Det er mig. Mand. Hold det lækkert, mand. Oh my god. Lol, shit, man. Lol. Hej, Christian. Lol. Så Christian, den er kommet. Han hjælper sin bil om det. Han har reddet sin bil. Eller han laver sin bil. Han hjælper sin bil. Han laver sin bil. Hvem laver sin bil? Ham der? Ja, så det. Jeg vil lige prøve. Nej. Fuck, jeg havde de der gamle udstødningsfolk. Fuck ham. Fuck, det lækker. Hvor blev han af? Fuck ham. Nå. Jeg skal nok hjælpe med den her lille bil her, hvis jeg kan. Nå, jeg tror det ikke dør her. Der kommer ingen her, Christian. Fuck, det lækker, mand. Det lækker. Nej, så kører han væk. Fuck ham. Det lagde også lidt. Spiller Christian. Nej, jeg nåede det. Det lagde også lidt for mig. Jamen, det er fucking selv. Der er en bil her, Jeg vil prøve at fange. Fuck, det lag. Det er let. Jeg skal også komme med. Holy lag. Fucking lag. Ved jeg ikke, leger. Shit. Så du den her ambulance? Det er bare... Fuck, jeg døde! Seriøst? Ja. Hvorfor? Jeg kørte ind i for mange. Der holdt bag ved en anden. Skal vi dreje? Ja, bare dreje. Ja. Lag. Og så lige. Lad os lige se noget der, mand. Undskyld! No! Very well. Der er sådan nogle medarbejdere, der hedder Queen Planet. Vi er på arbejde. Ja! Og se, der er ekstra udsalg derinde, så det holder 3. Nej, prøv at nu har jeg taget et billede af det her. Jo, man. They're gonna kill us all!
her er jo bag, er det ikke der? Hammer. Nå, det kommer bare ikke. Kill dem. Nå, shit. Tag en. Nå. Jeg kan ikke lægge ind. Ej, så går han ud. Stadig kvæt. Hvor lavt kan vi gå? Vent lidt. Ja. Der er en her. Jump. Der var. Jeg kan godt lide, at du slet ikke spiller APP. Ja, hvad? Du spiller en helt anden måde APP. Ja, det lægger helvedes til vej, så det bliver vi nødt til. Det kommer til online. Men det var jo en online her. Ja, der kommer en her. Det kan jeg godt lide, vi kan være til. Fik om tidsplads. Der er en her. Han må give bagved dig. Helt fejl, shit. Så optog du det? Ja, man. Se, Hamon, det er det, der gør spillet til det kribler i underlivet. Det er så awesome, man. Det er bedre end Xbox. Der kommer en der. Vi burde spille det her i weekend. I vil du føle. Ja, det er vores underholdning. Fuck, der røg min bil. Du skynder hen til min tank. Hop around. Jeg også. Heldigvis er der ingen lige på siden. Men Hamon? Nu er der ild på den. Skrid! Nej, bare lige ud. Jamen, gider ikke køre ordentligt. Ja, så åndssvagt. Ja? Men jeg gider ikke køre ordentligt. Nå, men det er fordi, du kan jakke. Goddammit. Du kan ikke godt jakke. Nej. Eller vel? Fuck, hvorfor laver du Tommy, mand? Undskyld. Nå, okay. Ja, det er det der fede ved de her. Ja, de kan vende rundt selv. Ja. Sådan der. Du er en par, ej. Nej. Du skal fylde over. Åh, jeg flyver. Er det min, der bare? Ja, fordi du ikke har en lastbil, så skal du flyve. Hvor er der en lastbil? Nå, men det har man bare kommet over til mig. Det tror jeg. Er det ikke noget, det hedder, at det er noget, jeg spillet mere realistisk? Dårligt. Lol. Hvis det passede for mig, det var nice. Så er det ikke. Get in my car. Nej. Go. Get in my car. Time to sit down. Lad os få en topic, der bil. Stejle. Nå, jeg er bare... Stop. Tommy, hjælp mig. Tommy, hjælp mig. Ah. Okay, så kører væk. Nu går han tilbage. Han tager tilbage. Fuck, lækker, man. Hvor siger du? Hvor sådan lidt skub. Men guys, skal jeg sige, hvad man skal gøre for at slå ham der ihjel? Med min hjælp. Det er ligesom rally. Hey, lad mig ødelægge det. Nu brænder min bil. Jeg kan ikke køre mere nu. Jeg skal selv lige finde en tankstation. Så du bare lige ud, Christian. Jeg er bare lige ude. Der er en her. Så jeg skal dig! Hvad er der en? Ja, der er en herovre. Hvor? Tommy, se, han dør nu. Se, Tommy. Nej! Min sprang lige inden jeg skulle komme ind, fordi jeg ramte din mur. Fuck. Shit. Se, han dør nu. Nej! Du har lavet 360. Tommy, kom her. Hop ind. Nej.
Jo, Katrine. Jo. Hallo guys, jeg elsker så meget de små biler, fordi de kan bare knippe sig rundt. Jo, der er en, der skriver Metal Gear Noob. Metal Gear Noob. Cousin er en noob. Big fan, big fan. Big fan. Hvad der? Fed gas! Ja, gas! Awesome, man, awesome! Det er flyver! Det er awesome, det er skills. Kom, hold den der. Okay, men så skynd dig... Det der. Optog I det? Fuck, hvad er det også? Kom lige med dig. Guys, derinde. Fuck, I smuk. Også Tom, også mand. Hey, hvis man ikke kan klikke, så bliver man dræbt. Jeg elsker mig. Og der er en her, Christian. Der er en foran os. Du også kommer her. Hvad? Det vil være sjovt, hvis du også Nej. det er sygt. Jeg kan komme ud om det. Det er igen. Jeg kommer over i en anden bil, så døder han. Det går op, hey. Fra side til side. Efter ham. Hey, Tommy, derovre. Oh, fuck! Så er det død. Om det er division. Der var der igen. Der kommer... Der er en her. Der er en! Fuck, det er flere. Der kommer flere. Der er ikke slå ihjel. Slå ihjel division! Ja, så slog jeg en af dem. Division er fucking nemt, mand. Gå ind i bilen nu. Smør bilen. Det tager en ny. Ham og bagved dig. Det går aldrig fri fra os. Ej, du er fri. Nej, han er ikke i, mand. Fuck. Fuck til ondt. Fuck det, mand. Det er fint. Ja. Jeg sidder og bliver med kort og grin. Så er det. Prøv at se. Vi har fået en fans med. Prøv at se, om vi kan tage. Gør det. Fucking lag. Eller kom bagfra og skubbe til Christian. Fucking lag. Skynd dig, jeg holder fast. Ja. Det kommer nu. Så vil jeg ramme Christian. Okay. Hvad skal jeg? Ramme Christian. Bagfra. Om Christian? Ja. Spike, sælge hårdt. Fordi så flyver Gør det. Nå, så kører bussen! Der kommer også lige med. Nå. Se min bil. Nå, holy shit, Tommy! Han døde! Kom med det nu i bilen. Jeg aner det ikke, men jeg sidder fast. Den er lidt på noget. Gangsterstar. Nå, se min bil. Den springer lige om lidt. Tommy!
Nej, der er jo en, hvad hedder, tankstation. Min bil brænder. No, jeg skal nok hjælpe dig. Op ud, Tom, op ud. Nej, jeg skal nok hjælpe dig. Der er væk, Hammer. Okay. Lol, jeg døde. Lol, what? Der var lag der, hvor det sprang. Kom her. Jeg har en våben foran mig. Jeg kan bare få bruge det. Dør. Tommy, Guys, det er der. Guys, der. Hjælp. Hej. Jeg har en lige her. Jeg har en lige her. Jeg tager også en lige her. Hammer din bil. Og det røg? Ja, der røg. Jeg burde... De kommer igen. Nej, det er der. Sådan er der en. Nej, nu kan de ikke komme ud. En tankstation. Der er en længere nede. Bare bak. Nej! Og så rammer han min bil! Guys, hjælp mig! Nej, jeg kan godt nå det. Kom nu, skub mig. Bare skub mig lidt. Ikke så. Ryger væk, Hammer, væk, Hammer, væk fra bilen! Op ind i min. væk for helvede. Shit, nej. Hammer derinde i siden af dig. Jeg havde de der små biler, ikke? Der kommer en flest der. Nej, det er lidt pumpet. Fuck, det også. Fuck, der er mange biler her, der Lol, det var helt en anden. Hvad optog du der? Nej! Nej, Trine der er. Man åbner programmet, der. Ja. Sådan en band. Sådan en band. Fuck hvor fedt, man. Det er sådan en bande der. Det er fucking mafia, mand! Ciao! Nej! Ja. Ciao nu! Jeg kunne ikke gå lidt. Lol! Morten hjælper os! Der kommer nu. Nej, Det er du fanget! Han hoppede ud af bilen. Nej. Jeg tager den. Nu er det gået. Morten. Der er en her. Tommy er i din side. Der kommer tre mod. Det videre han ikke til. Nej, mand! Han får den ryger. Fuck, jeg Nå, jeg tror det er... Så som os. I ser det er bare os. Der er en her. Nej! Kommer jeg på. Fuck, man! Shit! Nå! Min bil, hvad sker der, mand? Jeg sprang. Min bil er ved at ryge, mand. Eller så I mig? Så I det? Ja, Nej. what the fuck? Nej, eller opbrudt også, Christian, det der jeg lavede. Ja, min hoppede i bølgen. Vi har mistet 3 biler på et hug. Biler ryger ham. Vi kan ikke nå ryggen. Min bil gik i stykker. Kirke Såby. Hvad laver du? Ved jeg. Nej, men guys, der hvor jeg så, der er det med jeg far. Far. Nej! Fuck det, mand. Det gør ikke noget, fordi nu tager jeg en bil. Amund, væk! Kom væk! Christian, det kan ikke op til det der. Jo, det fucking awesome, mand. Se bilen stod der. Optog du det, Christian? Han vågner ikke igen om det. Christian, optog du det? Ja, optager. Hvor er du fedt. Jeg kan lige bare spæsse ud nu.
Det er ham der tænker, så kommer der lige pludselig 2 lastbiler ind. Kom ind og tag en bil, Spær vejen. Fuck, kan ikke nå. Nej, kan ikke. Tommy, hjælp mig. Jeg skal lige. Min bil sidder fast. Seriøst? Yeah, what the fuck? What the fuck? Hvor bliver vi op til det der? Jeg var min bil brænder nu. Gør den. Der er en tankstation her, hvor der er. Fuck, hvor er vi også, mand. Nej, der er en tankstation hernede, hvis I vil ind til mig. Vi er ikke Nej, seriøst, kan I ikke? Nej.